Politiet i Danmark er i den senere tid begyndt at afholde såkaldte totalkontroller. Totalkontroller er en aktivitet, hvor politiet ofte i timevis standser alle trafikanter i en færdselsåre og udnytter deres kontrolhjemmel i færdselslovens paragraf 77 til at kontrollere alt og alle. Ved myndighederne medvirker andre myndigheder som Skat, Arbejdstilsynet, Task Force Pusher Street, Udlændingestyrelsen og mange andre. På den måde låner myndigheder hinandens kontrolhjemler, og på den måde får de adgang til at foretage indgreb mod borgerne, som der aldrig nogensinde var tiltænkt, at de kunne på egen hånd. Derfor har vi hos frihedsaktivisten.dk skrevet en folder, der fortæller dig, hvilke rettigheder du dog stadigvæk har som borger i Danmark. Det er nemlig ikke i orden, at myndighederne foretager mistankeløse indgreb, bare fordi du sidder i din bil. Så sig nej til totalkontroller, retsjæger og uhjemlede indgreb, og sig ja til borgerrettigheder og frihed.